Lad mig gennemgå de her opgaver, som jeg lovede. Den første her, der er på grafen ses en skitse af funktionerne f af x sker s og f mærke x. Husk på, så skal vi finde ud af, hvilken, inden vi går videre til husk på, så skal vi gøre rede for, hvilken graf er hvad. Husk på, f mærke x siger noget om, den her siger noget om hældningen af f af x. Så vi skal finde ud af, hvad for nogle af dem her svarer hældningen til det samme. Vi kan gå i gang med en. Vi kan starte med bare at kigge her midt på. Her der er hældningen 0. Er der nogle af de andre, som har en y-værdi, som er 0? Fordi det den siger, det er, at den her y-værdi, altså f mærke x, y-værdi er f af x hældning. Og det er det, vi skal kigge på. Så vi her, der er en hældning på 0. Det vil sige, så hvis det her var f af x, så skal f mærke x have en y-værdi på 0. Og det er der ikke nogen to andre, der har. Vender vi om, så kan vi tænke at se, hernede, der har den røde en hældning på 0. Og det har den også her. Både den blå og den lilla har præcis samme sted en y-værdi på 0. Så allerede her kan vi begynde at sige, okay, derfor så må A, kan vi sidde og sige, at A er vores f af x. Så nogen har sagt, så kan vi også se, at det er tredjegradspolynom. Tredjegradspolynom differentieret giver et andengradspolynom, som er de to andre her. Så skal vi finde ud af, at det så C eller B, der er den her. Så kan vi gå tilbage og kigge på, hvad er den røde A som vores f af x. Hver hældning her, den er positiv. Hvad for en af de to funktioner, den blå eller den lilla, har en positiv y-værdi. Den blå. Og hvis vi kigger, så vil vi se, at her, der har vi en negativ y-værdi på den blå, samtidig med at vi har en negativ hældning på den røde. Så når vi der, hvor vi skifter til en hældning på 0, så går den op og bliver stejlere. Til et eller andet tidspunkt, så kan den ikke blive meget stejlere, og så bliver den mindre og mindre stejl. Tilsvarende den blå bliver mere og mere positiv, til et eller andet tidspunkt, hvor den er så positiv som muligt, og så bliver den mindre positiv. Og i det øjeblik, vores røde graf har en negativ hældning, så får vores blå graf en negativ y-værdi. Så derfor så har vi, at C'eren er f-mærke af x, og b er g af x. Argumentationen kan jo kort være at sige, at det kan godt bare invitere den anden tredjegradsligning, andengradsligning og kigge på hældningen. Men hele argumentationen skal ligge i hældningerne. Så tager vi den næste. Start med A. En funktion er bestemt. Den er f mærke x. Læg mærke til det her, det er to funktioner, der er ganget sammen. Så f mærke x, så hvis vi gør som vi plejer, så x i tredje plus x, der var det minus, x i anden gange e i x minus 4, alt sammen differentieret. Det er jo faktisk to ting, der er ganget sammen, så det kan vi, der har vi vores, den her, skriver vi herover, f af x gange g af x differentieret lige med f mærke x gange g af x plus f af x gange g mærke af x. Så hvis vi bruger den, så skal vi have den første her differentieret. Lad os bare skrive det op til at starte med. Så vi skal altså sige x i tredje minus x i anden differentieret gange den der, som vi ikke skal gøre noget med, for det siger vores produktform. E i x minus 4. Plus, så skal vi tage den her, vi ikke gør noget sådan med, så der står x i tredje minus x i anden gange. Jeg går en sted derovre, skal vi bruge det mere. E i x minus 4. Den her, vi skal kun kigge på differentiere det derinde i. Og her, der bruger vi det her med, at der er et minus imellem, så vi kan differentiere ledvist. X i tredje differentieret bliver 3x i anden. X i anden differentieret som et minusform bliver selvfølgelig minus 2x gange e i x minus 4. For vi skulle ikke gøre noget ved det her.
Herover der skal vi ikke gøre noget som helst ved det første. Der står bare x i tredje minus x i anden. Det her, det er en sammensat funktion. Det er en sammensat, hvor den ydre, det er e i x'ene, og den indre er x minus 4. Der husker vi, at den her f af g af x differentieret er f mærke g af x gange g mærke af x. Jeg skal lige sikre mig, at I kan se det. Det kan vi godt. Super. Så den her differentieret, den ydre differentieret, det er jo sådan set bare det. Det er bare e i x'ene. Den indre differentieret, det er jo bare hældning på den her lineære funktion, som er 1. Så det, der kommer til at stå her, der kommer til at stå gange e i x minus 4 gange 1. Vi stiller det her igen til hver plads. Og gange med 1, det betyder, at man ikke behøver at gøre noget. Så den sletter vi. Så nu har vi faktisk 2 ved, hvor det er samme gang på. Så det kan jeg tillade mig at sætte uden for parentes. Så vi nu har 3x i anden minus 2x plus x i tredje minus x i anden gange e i x minus 4. Der er nogle led, der er noget x i tredje, x i anden. Jeg kan begynde at samle lidt, så nu står der x i tredje minus 2x, eller plus, der 3x i anden minus x i anden, det bliver plus 2x i anden. Så har vi minus 2x gange e i x minus 4. Så er den faktisk færdig. Oh. Nå, jeg slettede lidt det, der stod, der var, så nu kan vi gå i gang til B'eren. B'eren her, skal finde ud af, hvornår den er 0. Vi kan starte med en meget smart ting. Herinde der står der x, x og x alle steder, så jeg tillader mig at sætte x ud for parentes, så nu står der x gange x i anden plus 2x minus 2 gange e i x minus 4. Allerede nu, så kan jeg se her, at hvis x er 0, så giver alt det her 0. Fordi så står der 0 gange, hvad end det herinde er. Så bliver det 0, det bliver 0, så er minus 2. 0 gange minus 2, det er 0. Det her oppe, hvis der står 0 her, så står der 0 i minus 4. Eulers tal i minus 4, det er bare et tal. 0 gange tal, det er et tal, så alt det her bliver 0. Den her op, det er en eksponentiel voksende funktion. Den kan aldrig blive 0. Du kan aldrig få en negativ, den er aldrig blive 0, det ved vi godt. Eksponentielle funktioner får aldrig en 0 y-værdi. Så den her del kan aldrig blive 0. Så det er enten den her, der skal være 0, eller den her. Så lad os kigge på, hvad skal der til for, at det her 0, hvad skal der til for, at x i anden plus 2x minus 2, hvad skal der til for, at det er 0? Den anden gradsligning, hvor vi ser diskriminanten, er 2 i anden minus 4 gange 1 gange minus 2. Det er 4 minus plus 8 er lige 12. Så er der 2 løsninger. Vi indsætter vores formel for anden gradsligningen. Så det er minus b-værdien, det er minus 2 plus minus kvadratroden af vores diskriminant. Så vi have lidt pænere. Delt med 2 gange vores a-værdi. Så jeg til, at man gør noget mere. Det her det er det samme som bare at sige delt med 2. Så jeg kan dele den her op nu. 2 dele, så nu står der minus 2 delt med 2 plus minus kvadrat 12 delt med 2. Det her, det går selvfølgelig ud med anden, så nu står der minus 1 plus minus den der kvadrat 12. Man kan sætte begge dele. Jeg kan også sætte nævnerne ind under kvadratrod ved at samtidig at sætte det i anden. 2 i anden, det er 4, så står der, så kommer det til at stå 12 delt med 4
så får vi, at svaret er minus 1, fordi 12 delt med 4, det er 3, så plus minus, så der er et root 3. Jeg vil gerne indrømme, at jeg tænker, der har været en fejl i den her opgave, fordi hvis der havde været plus der, så har der stået plus der, så har der stået plus der, og så har det her været et negativt tal. Så har der stået 4 minus 8, og det havde givet minus 4. Så havde det eneste svar været x lige 0. Men som opgaven siger, så er det eneste svar, det er x lige 0 og x lige 1 plus minus kvadrat root 3. Det er de to løsninger, der skal til for, at den differentierede funktion er lig 0. Så skal vi have den her en funktion af bestemt ved e i minus x gange sinus til x. Til at starte med at lige huske på, at e i minus x er det samme som at sige e i x 1 delt med e i x. Det husker vi lige på. Så for at bestemme en ligning, så skal vi identificere x0. Vi skal udregne, hvad f af x til x, eller f af x0 er, og vi skal finde ud af, hvad f mærke til x0 er. Til at starte med kan jeg se, at x0 det er her. Så jeg ved, at x0 er lige med 0. Vi skal nu udregne, det vil vi gøre her også, udregne, hvad er så f af 0? Jamen, så står der e i minus 0 gange sinus til 0. Vi skal huske på, at det herovre så er det samme som at sige e i 0, 1 delt med e i 0 gange sinus til 0. Hvad som helst i 0 giver altid 1, så der står 1 delt med 1 gange sinus til 0, 1 delt med 1, det er 1 sinus til 0 til 0 grader, det vil sige, husk den der enhedscirkel, hvor vi lægger den, det vil sige, hvad er sinus, når vinklen ligger hernede? Sinus aflæses herop, den er 0. 1 gange 0, den er så videre nu, og det er f af 0 er lige 0. Så kommer den svære del, der er vi nødt til at finde ud af, hvad er f-mærke af 0. Inden jeg kommer dertil, så er jeg nødt til at differentiere den. Så lad os kigge på det. Så f-mærke af x, det er altså e i minus x'ene gange sinus til x differentieret. Det heroppe, det kan forresten også godt skrives som e i minus 1 gange x. Det gør så, at vi kan differentiere det. Det er to funktioner gange sammen. Det er igen produktformen. Så vi skal gøre det, at vi tager den første differentierede, altså e i minus x'ene, differentieret gang den anden, hvor vi ikke gør en disse ved den, plus den første, hvor vi ikke gør noget ved den første her, gange, hvor vi differentierer den anden. Den her differentieret, der genkender vi så med det, der står, når det står her, så står det på form e i k x'ene. Det her differentieret er k gange e i k x'ene. I vores tilfælde, så k-værdien minus 1, så kommer minusværdien ned. Så minusværdien minus 1 ned, det er bare samme som at sige minus e i minus x'ene gange sinus til x. Den der skulle vi ikke gøre noget ved, så den beholder vi som minus x'ene. Sinus til x differentieret, det giver cosinus til x. Nu kan vi finde ud af, hvad er f mærke 0. F mærke 0, det er så e minus e i minus 0 gange sinus til 0 plus e i minus 0 gange cosinus til 0. Den her del, den har vi allerede haft før. Den har vi lige snakket om, da vi bare fandt, hvad f af 0 var. Der fandt ud af det første, det var 1, og det er 0. Så her der står der minus 1 gange 0. Den der har vi også lige snakket om, den giver 1. Så står plus 1. Cosinus til 0. Igen, vi har en dejlig enhedscirkel. Vi skal finde ud af, hvad er
kosinus værdi, når vinklen er 0. Så der er det her, vi kan se, der er kosinus faktisk 1. Så vi har, at f mærke 0 er 1, så vi skriver 1 her. Nu kan vi så bruge formlen, som vi har fra formelsamlingen, der siger, at tangentens ligning er y lige med f mærke x0 gange x minus x0 plus f af x0. x0 i vores tilfælde det er 0. Så de tre tal, vi skal sætte her. Så i vores tilfælde, f mærke x0, den er 1 gange x minus x0, det er 0, så står der 0 her, plus f af x0, altså f af 0, den er 0. Så gange kan vi gange 1 her, 1 gange x, det er x, 1 gange 0, det er 0 plus 0, så får vi, at det bare er y er lige x. Det er tangentens ligning i punktet 0,f af 0 til funktionen e i minus x sinus til x. Så opgave 4, der har vi fået videre en differentialfunktion f med definitionsmængden fra, men ikke med minus 4, indtil, men ikke med 9. Der gælder det, at hvis vi har en x-værdi på minus 2, så får vi en y-værdi på 5. Har vi en x-værdi på 3, så har vi en y-værdi på 7. Har vi en x-værdi på 5, så har vi en y-værdi på 1. Hernede på monotonillinjen, fortegnslinjen som beskrevet, der kan vi se, at lige det punkt her, når x er minus 2, så har vi en hældning på 0. Så den starter med faldende, hældning på 0, så skal den være voksende. Når den når x3, så er den hældning på 0, og så skal den være faldende. Når den når x5, så skal den sørme også være en hældning på 0, men så falder den igen. Det resulterer i, at vi kan lave følgende graf her. Så jeg starter med at sætte de punkter, der er vigtige ind. Så det ene er vigtigt, så lad os sige, der er minus 4, så 1, 2, 3, 4. Det er, vi skal starte her. Og så er vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Der. Det er vores definitionsmængde, vi skal derfra dertil. Vi får at vide, når f er 2, så skal x være 5. Jeg ser, vi nødt til lige at rykke den her ned. Og så flytter jeg dem her. Derfra og dertil. Så når x er 2, så skal vi op på 2, 4, 5. Så vi skal have fat det her punkt, skal der gennem. Det er punktet minus 2,5. Så får vi også at vide, når x er 3, så skal vi op på 7. 3, 6, 7 her. 3,7. Så vi kan vide, når vi kommer til 5, så skal vi x-y-værdi på 1, 2, 4, 5. Der. Det er 5,1. Der stod, at den skal være faldende. Så en eller anden starten herovre fra. Der må vi simpelthen vælge op. Jeg kan bare starte den her. Der skal vi køre ned, til vi rammer. Skal vi op. Den skal vokse igen. Skal den køre ned. Nå, det var lidt skævt. Lad os lige gøre det om. Og så kommer der til det, der var til vi fandt snak om hed sadelpunkt, hvor den kommer ned. Ja, flad. Og kører ned igen. Og den skal så blive med at køre ned til hernede. Så det her er en måde, hvor den kunne være på. Den falder, når x bliver 2, stiger igen til x bliver 3, falder ned til x bliver 5, for at falde videre. Med et sadelpunkt, et maksimum og et minimum. Så har vi opgave 5. I opgave 5, der står der en funktion f af x angiver antallet af unge med SU-gældproblemer x år efter 2008. Der oplyses f mærke af 5 af 3.200. Det skal være klart, hvad det betyder. Igen husk på, f mærke, f af x siger noget om hældningen. Her der ser vi, at x er 5. Det vil sige 5 år efter 2008. Dermed i
2013. Så vi skal kigge på det, der sker i 2013. Siden, det er den der, så siden af det F-mærke, og F-mærke siden om hældningen, så ved vi, at når der står F-mærke 5, så betyder det, at hældning i år 5 år efter 2008, dermed 2013, er 3.200. Og når det er hældning, så er det, at når der er en hældning, der er positiv, så er det en stigning på 3.200. En stigning på hvad? Hvad den fortæller? Det er antallet af unge. Så en stigning på 3.200 unge med SU. Problem. F-mærke 5 fortæller jeg, at 5 år efter 2008, så er der en stigning per år med 3.200 unge med SU-problemer. Så er det ligegyldigt, hvad der har været før og efter. Vi ved slet ikke, hvad den funktion ser ud. Vi ved bare, at i 2013, der er mængden af unge med SU-gæld steget med 3.200 det år. Så er vi kommet til opgave 6. Så står en funktion bestemt ved f af x lige med 2x plus 1 gange k plus gange sinus til x, hvor k er en konstant. Så skal bestemme k, så f er voksne. Det man skal tænke over den her opdeling, hvad betyder det at voksne? Jamen voksne betyder, at f mærke af x er større end 0. Godt. Hvis f mærke af x, så er der, det vil sige, så skal 2x plus 1 plus k gange sinus til x differentieret, det skal være større end 0. Vi kan dele den op i alle tre dele. Ligner del, og så en konstant gange sinus til x. Det her, den her del, som det vil sige, at vi kan gøre sådan 2x plus 1 differentieret plus k. K er en konstant, så jeg kan sætte den uden for min differentiation. Det siger vores regler også. Alt det skal være større end 0. Det er en lineær funktion, den er 2. Sinus til x differentieret, det er cosinus, det vil sige, står plus 2 plus k gange cosinus til x. Det skal være større end 0. Så på en anden måde, så skal 2 være større end minus konstanten gange cosinus til x. Og så er det her, vi skal tænke os om. Fordi hvad er det nu cosinus er? En cosinus er en funktion, hvor den allermindste værdi, den kan tage, det er minus 1. Og den allerstørste værdi, den kan tage, det er 1. Så hvad end x-værdien er, så vil cosinus x hele tiden ligge og køre mellem plus 1, minus 1, plus 1, minus 1, plus 1, minus 1. Det vil sige, at vi skal vælge et eller andet. Så det allerstørste tal, det er 1. Så hvis vi tager et tal, hvis vi kigger på, det er måske at tallet 1, så står der, at 2 større mindre end minus k gange 1. Jamen hvad skal, det skal vi så sige, det er det samme som at sige, 2 skal være større end minus k. Hvad skal k være for det her være? Det skal så bare være et tal, som er, hvad end det er. Så kan vi sådan set bare vente, om vi kan gange igennem en, så får vi hurtigt, at så må k nødt til at være, k er nødt til at være, det var den ene. Så er spørgsmålet nu, hvis vi kigger den her ende her,
Så får vi, så er det 2 skal være større end minus k gange minus 1. Det medfører, at minus det er 2 skal være større end k. Godt. Så det vi ser nu, det er, at så vi ser, at jeg har lige lavet en lille fejl. Vi ser, at jeg glemte nogle gange gennem minus, så vender den også, men det bliver stadig en minus her. Så det vi ser, det er, at k skal være større end minus 2, men det skal også være mindre end 2. Det vil sige, for at k skal være voksne, så har vi, at minus 2 skal være mindre end den her k-værdi, som skal være mindre end 2. Det kan jeg hurtigt lige vise. Jeg har lavet en graf. Jeg kan slet her. Sparer. Det er måske lidt svært at se. Men her nu, der står k er lige med 1. Den her er konstant voksende. Hvis jeg kører den ned til minus 2,7, så er den ikke konstant voksende, så er den voksende, aftagende og så voksende. Men i det jeg kører hen forbi tallet, det er simpelthen meget mere værd, kører forbi tallet 2, så er den ikke, så kører den, så vokser den, så er det et sadelpunkt, og så vokser den igen. Men det betyder, at den er konstant voksende. Der er ikke noget tidspunkt, der er aftagende. Ja, så kommer op forbi, så bliver den mere og mere lige, og når så kommer op forbi k lige 2, så får vi sørme problemet hernede. Jeg ikke undre mig, at den faktisk også gør det samme heroppe. Ja, den gør det samme her. Men i det øjeblik, jeg så kører længere op, så får vi pludselig, at den er voksne, aftagende, voksne, aftagende, voksne. Så det er kun i intervallet mellem minus 2, at vi oplever, som sagt, det er kun i det interval, hvor k er mindre end 2 eller større end minus 2, at den er voksne. Lad os tage den næste. Hønsegård. Det er en optimeringsopgave, hvor vi skal kigge på, at vi er begrænset af længden på hegnet, og vi skal finde ud af, hvad det optimale areal er. Så det er længden og arealet, de 2 formler, vi har. Så trin 1, det er, at vi skal finde ud af, hvad er længden af vores hegn. Længden af vores hegn, det er x plus y plus x. X plus y plus x, eller sagt på en anden måde, 2x plus y. Arealet, jamen det er bare heldigvis x gange y. Det er vores 2 ligninger. Den der og den der. Vi har altså en bibetingelse, det er, at længden er 20. Vi har kun 20 meter hegn. Vi kan isolere den ene i vores tilfælde, så vil jeg gerne isolere y. Så y er lige med 20 minus 2x. Det kan indsætte hernede. Så der nu står, at x gange 20 minus 2x. Så regner vi gange ind i, så står der nu minus 2x i anden plus 20x. Jeg har bare begrundet rækkefølgen, fordi jeg godt kan lide at højst potens forrest. Så er det trin, at vi skal differentiere den, vi gerne vil optimere på. Vi vil gerne optimere på arealet. Det vil sige, at vi vil gerne sige, a differentieret af x, det er altså vores minus 2x i anden plus 20x. Det er differentieret. Den angrebslinje, den har vi en løsning på. Der sætter vi a-værdien ned og beholder b-værdien. Det vil sige, så kommer den til at stå minus 2 gange 2x plus 20 eller minus 4x plus 20.
Så skal vi finde ud af, hvornår den her hvornår funktionen hernede har et toppunkt, altså hvornår har differentieret værdi lige 0, så hvornår er a-mærke x lige 0, hvornår er minus 4x plus 20 lige 0, jeg kan prøve 20 over på den anden side, ganger begge sider med minus, og så får jeg 4x er lige 20, eller sagt på en anden måde, x er lige 5. Så jeg får den mest optimale, når den her værdi er 5 meter. Så jeg vil sige, jamen hvad skal bredden så være, længden her være, y så være? Jamen der har vi jo, at y er lige med 20 minus 2 gange hos x, fordi det er 2 gange 5, altså 20 minus 10, som er 10. Så vi får den mest optimale hønsegård med 20 meter hegn, hvis vi lader hønsegården være 5 meter bred og 10 meter lang. Så kan vi simpelthen ikke gøre det større. Intuitivt er der rigtig mange, der indser det her også, men vi skal have en matematisk forklaring på det. Så er vi kommet til opgave 8. Så får vi at vide, at vi har en funktion lige med fx lige x i anden. Og så bliver vi bedt om et bestemt første koordinat til røringspunkter for de to tangenter til grafen for f, der går igennem punktet 1,-3. Her skal vi huske på, 1,-3 ligger ikke på grafen x i anden. Nu skal I se. Grafen x i anden, den røde, den er heroppe. Punktet 1,3 minus 3, det ligger her. Det vil sige, at vi skal finde ud af et eller andet, som ligger op ad her, og den her vej. Lad os bruge den her, som er her. Som sædvanligt, når vi snakker tangent, så skal vi bruge tangentformen, som er y lige med f-mærke x0 gange x minus x0 plus f af x0. Det vi ved, det vi bliver bedt om, vi bliver faktisk bedt om at finde den her x0. Så i vores tilfælde, så er det her vores ubekendt. Vi burde kunne komme frem til to forskellige ligninger. Der er to røringspunkter for de to ligninger. Men det, der er fælles for de to tangenter, det er jo, at de går igennem det her punkt, som har 1 som x-værdi og minus 3 som y-værdi. Så jeg kan tælle om at skrive minus 3 lige med f-mærke x0 gange, gange x som var 1 minus x0 plus f af x0. Så skal vi finde ud af, hvad er f af x0. Den har vi fået at vide, det er faktisk, det ved vi faktisk, det var x i anden. X i anden differentieret, det ved vi, det er 2x. Så står der gange x0 og x0 minus x0 plus. Nu har vi faktisk ligning med de der ubekendte, vi har, x0. Vi kan lige gange ind i, så nu står der minus 3 lige med 2x0 plus a. Minus 2x0 i anden, for vi ganger x0 på begge led, plus x0. Jeg trækker 3-tal over på den anden side. Jeg lægger, det var i anden. Det her x0 i anden, det lægger jeg til mit minus 2x0 i anden. Så får vi, at 0 er lige med minus x0 i anden plus 2x0 plus 3. Det her, det er en andengradsligning, og den har vi løst før. Jeg starter med diskriminanten. Diskriminanten er b-værdien, det er 2 i anden, minus 4 gange a-værdien, i vores tilfælde det er minus 1, gange c-værdien, det er 3. Minus gange minus giver plus, minus 1 gange noget, det er lige meget. Gange 1 på noget, det er lige meget, så står der 4 gange 3, det er 12, så der er plus 12. 2 af det er 4, så der er 4 plus 12, det er lige med 16. Hvor hvis vi bruger løsningen for kvadrat til rødderne her, så står der x-værdien er lige med minus b-værdien. B-værdien i vores tilfælde, det er 2, minus 2 plus
minus kvadratroden af diskriminanten, det er 16, delt med 2 gange a-værdien. A-værdien i vores tilfælde er minus 1. Det betyder, at der står minus 2 plus minus 4 delt med minus 2. Hvis jeg har minus 2 og trækker 4 fra, så er det minus 6. Minus 6 delt med minus 2. Det gør, at vi får at den ene er, så minus 6 delt med minus 2, minus ud med en anden, så står der 6 delt med 2. Det er 3. Hvis vi ser minus 2 plus 4, så får vi først plus 2. Plus 2 delt med minus 2. Det giver os en x-værdi, en anden koordinat, på minus 1. Så hvis jeg lægger de 2 punkter ind, så det ene punkt, det er her. Lægger et punkt ind der. Og 1, 2, så er jeg nødt til at trække den her. Og et punkt der. Vi får den lige til at give koordinater også her. Så har vi faktisk de 2 tangenter, som ligger igennem. Så hvis jeg laver nogle linje, som går, skal vi lige have den rigtige igen. Der og der, den ene tangent. Og den anden tangent. Så har vi det her af de 2 tangenter til x i anden, som begge 2 går igennem punktet 1 og minus 3. Det er henholdsvis i x-værdi 1 og x-værdi 3. Så kommer vi til opgave 9. I opgave 9, der har vi funktionen x gange e minus x'en. Og vi har funktionen, den andengradspronomen ax plus bx plus c. Og det oplyses, at sætter jeg 0 ind i p og 0 ind i f, så skal de i hinandens. Sætter jeg 0 ind i differentieret på pronomet, og differentieret for f af x, så skal de også være identiske. Og hvis vi differentierer 2 gange, så skal det også være identisk. For at kunne gøre det her, så lad os gå i gang med at differentiere og sammenligne. Differentiere, indsætte og sammenligne. Så lad os kigge på her, så vi kan sige, hvis p af x, uden at gøre noget, så hedder den ax i anden plus bx plus c. Indsætter vi 0 i, så p af 0 er lige med a gange 0 i anden plus b gange 0 i anden plus c. Det vil sige, det er 0, det er 0, det er 0. Det er lidt 0, så det her p af 0, det er lige med c-værdien. Nu kan jeg prøve at differentiere. Andengradsligning differentiere, den har vi løsning på, den står i vores formel sammen, så vi ved, at p-mærke af x er lige med 2ax plus b. Sætter 0 ind i den, så står der p-mærke af 0, så står der 2 gange a gange 0 plus b, det giver b-værdien. Skal vi lige differentiere den her gang til? Det er en lineær funktion. Så p 2 gange differentieret, den her lineære funktion differentieret. Det vil sige, den her opdifferentieret 2 gange, eller den her differentieret 1 gang, det er en lineær funktion. En lineær funktion differentieret er bare dens helingskoefficient, det vil sige 2a. Så hvis jeg sætter 0 ind på x's plads i den dobbelt differentierede funktion, der er ikke noget x at sætte ind på, så det er bare lige med 2a. Så vi har nu, at p er 0 er c, p-mærke er 0 er b, og p-dobbeltmærke er 0, det er a. Så skal vi i gang med den svære, den bøvlede af dem. Så nu er vi simpelthen nødt til at differentiere.
også. Lad os starte med at kigge på, hvad er, hvis vi har f af x er lige, start fra en af, så gør vi præcis det samme igen. Så f af x det er lige med x gange e minus x'ene. Sætter vi 0 ind, så der står f af 0. Så står der 0 gange e minus 0. Ved end det her, der har vi snakket om, det er 1, så står der 0 gange 1, det er 0. Så skal vi til at differentiere. Den her, det er en produktfunktion, så den kan vi lige, lad os lige kigge på det. Så f mærke x, det er x gange e minus x'ene differentieret. Det er det her med, at vi skal have, det er to ting, der er gange sammen, så det er et spørgsmål at sige x differentieret gange e minus x'ene plus x, hvor vi ikke gør noget, gange e minus x'ene differentieret. X differentieret, det er heldigvis bare 1, så står der 1 gange e minus x'ene. Herover der står der plus x. Den der, den har vi snakket om. E minus x differentieret. Det er den der, hvor vi sammenligner med, at det er det samme som at sige e i k gange x differentieret. Det er lige med k gange e i k gange x. Så vi skal bare have. Så der minus rykker faktisk ned foran. Så det her plus, det bliver nu bare til et minus, og så står der igen bare e minus x. Hvor den er der. Så hvis jeg skal finde ud af, hvad er så f mærke af 0, så er det, jeg gider ikke det tal der. Så står der e i minus 0 minus 0 gange e minus 0. E minus 0, det ved vi, det er 1. Så står der 1. 0 gange 1, det er altså 1. Så nu begynder vi allerede at have lidt. Så skal vi differentiere den her en gang til. Den her, den er heldigvis dejlig lidt. Den første, der er 1, der gør vi sådan her. Så der skal vi differentiere dem her. Vi deler op i led. Deler den første op, og den anden led, det her. Første led, det er 1. Der tager vi op. Det er standard e minus x differentieret, når vi differentierer den. Så er det bare minus e i minus x. Den her, jamen hov, det er jo sørme den, der står heroppe. Der er bare lige et minus fortegn på. Det vil sige, så er det samme, som det står her, bare med andre fortegn, så der kommer til at stå minus e i minus x'ene. Her så bliver det plus x gange e minus x'ene. Så hvis vi skal sætte 0 ind i den dobbeltdifferentierede funktion, så står der minus e i minus 0. Minus e i minus 0. Plus 0 gange e i minus 0. Der er en masse e i minus 0. Minus 0, e i minus 0, det er 1. Det vil sige, så står der minus 1. E i minus 0 er også 1, så står der minus 1. 0 gange minus 1 plus 0 gange minus, ja, plus 0 gange 1. Hvor er der 0 gange 1. Minus 1 gange minus 1 gange 0. Så der her står der faktisk minus 2. Så nu kan jeg sammenligne. Så hvis vi tager den her over, ikke? Sammenligner P af 0, det er lige med C. F af 0, det er lige med 0. Så ud fra den her kan vi nu se, at C er lige 0. P mærke af 0 er lige F mærke af 0. P mærke af 0, den fandt vi ud af heroppe, er B-vægtninger. F mærke 0, den fandt vi ud af, den havde vi udregnet her. Den er 1. Dobbelt differentieret hernede. P dobbelt 0, den fandt vi ud af her, er 2a. Er lige med F dobbelt mærke 0, lige med
minus 2. Jamen, så må a være lige minus 1. Det var så alle opgaverne. Jeg håber, det giver mening. Jeg må endelig komme og spørge.